Ja. På 3. 1, 2, 3! Barnemil Orbitur 014! På trods af et stort publikum og et par solide radiohits, må størstedelen af medlemmerne i Calypso-popbandet The Eclectic Moniker tage et arbejde ved siden af musikken. Jeg er Frederik Vedersø fra The Eclectic Moniker, som er et popband. Og det er sådan det, jeg bruger det meste af min tid på. Og så er jeg også handicaphjælper ved siden af. Har det haft nogle konsekvenser for bandet, at man måske ikke, faktisk ikke tjener så meget? At man bliver nødt til at tage et job ved siden af? Ja, det har det. Altså, nu er vi jo kun 5 tilbage, og vi var jo 7 før, og har også været flere mennesker og sådan noget. Der er mange, der har måttet droppe fra, på grund af, at det simpelthen har været for stramt dem. Altså, min kvitteringsdåse, det her. Det har det været i 15 år nu, eller sådan noget. For Frederik gælder det om at have fuldstændig styr på sine indtægter og udgifter. Klokken 3 om natten, 6-pack Carlsberg, 7-Eleven eller noget. Det kan du godt trække fra. Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Frederik er ikke den eneste, der gennem tiderne har måttet tage et job ved siden af musikken. Selvom nogen er blevet rige, er det langt fra alle, der kan leve af det. Før Edison opfandt grammofonen i 1887, solgte man ikke musik som andet end notepapir og koncertoplevelser for eliten. Musiksalgets gennembrud kom langt senere. I 50'erne afføder rock'n'roll-genre de første superstjerner. I 60'erne slår Beatles alle hidtidige salgsrekorder takket være musikkens nye forbrugergruppe, de unge. Og succesen fortsætter. I 82 bliver CD'en opfundet, og millioner af musikentusiaster udskifter deres vinyler med den nye plastikskive. Stadionkoncerter bliver populære og genererer masser af penge til industrien. Ved årtusindskiftet stikker netpirater dog en kæppe i hjulet på musikindustrien, og gennem nullerne er det kun gået ned ad bakke. Til trods for det kan man stadig være musiker på fuld tid. Ja, jeg lever af at spille musik. Det har jeg gjort de sidste 4-5 år. Ja, det gør jeg. Nej, det kan jeg ikke. Men jeg kan leve af at arbejde med musik, og det gør jeg. For at Frederiks økonomi kan hænge sammen, arbejder han som personlig hjælper for Kasper Hovmøller, der er ramt af muskelsvind. Det kan godt være sådan lidt hårdt det der med, at man ikke, eller sådan lidt mærkeligt det der med, at der ikke står nogen og klapper en der mandag morgen, når man er været ude. Jeg tror, det er meget fedt på den der måde, at, det er sådan, at livet indeholder lidt af hvert, ikke? Og man ikke hele tiden hænger ude sammen med musikere konstant. Det er jo noget andet at skulle hive dig rundt i en seng og sådan noget midt om natten, end det er at stå på en scene for en masse mennesker. Ifølge Dansk Musikerforbund har markedet ændret sig voldsomt. Hele økonomien omkring det at være musiker er sådan set blevet vendt på hovedet inden for de sidste 1,5-2 år. Fordi at salgsindtægtsmuligheden ved musikforbruget er næsten forsvundet. Jamen det er jo helt klart, at min sang bliver brugt i film og reklamer. Det er live-indtægter primært. Jeg tjener penge på at spille koncerter, jeg tjener penge på at skrive musik, altså rettighedspenge. Og så tjener jeg penge på at lave musik til tv-serier og reklamer. For The Eclectic Moniker er en Danmarksturné en vigtig indtægtskilde. Det er sgu hyggeligt altså. Det er en dejlig følelse. Det er ligesom, man starter rimelig tidligt ud, ikke altså? Man er altid lidt spændt på, hvad der skal foregå. Kommer selvfølgelig på, hvor man skal hen. Så det handler om ligesom at minimere ens omkostninger hele tiden. Alt fra hotel, nu så vi vandrehjem. Jeg havde taget snackguldrød med, man laver sin egen kaffe, når man kommer. Jeg havde noget rugbrød med, Peter havde en salat med. Frederik havde ikke nogen madpakke med, så han drak en bajer fra sidste uges backstage-rum. Så det er noget med at spare så meget, man kan hele tiden. Nogle gange så har vi folk til at hjælpe os med at slæbe den, hvis det er altid selv givet op. For første gang siden år 2000 var der i år vækst i den danske musikbranche. Væksten er dog drevet af streaming, og ifølge Michael Højris fra Dansk Musikerforbund er det ikke nødvendigvis noget, der kommer alle bands til gode. For de enkelte musikere, dem der førhen måske solgte 1000-1500 albums, og trods alt havde et eller andet fornuftigt udkom af det, der står der altså lidt mere skrald til, fordi at deres publikum er ikke blevet større,
men deres publikum har til gengæld adgang til deres musik til en langt lavere pris. Lasse Lindholm fra Pladeselskabernes brancheorganisation erkender, at det er de færreste, der kan tjene store penge på streaming, men han ser dog et potentiale i det. Jeg tror, man kan bruge streamingtjenesterne på forskellige måder. Der vil være nogen, der kan leve af at blive streamet. Det er de få, ligesom det også var de få med downloads og med CD-salg. Og så er der nogen, der kan bruge det som vinduer til at gøre deres musik tilgængelig. The Eclectic Monikers har lagt deres musik ud på alverdens streamingtjenester. I aften når de i hvert fald ud til publikummet i Aalborg. Kom nu, gutterne! Hvordan var det? Det var fedt i dag, mand. Mega fedt. Det var skide sjovt. Og afslutningen var specielt lige skabet, altså. Nej, ikke tage ud. Jeg fik givet min Fender ud. Fik du givet min Fender ud? Nå, fedt nok. Hej. Jeg fik en guitar. Efter koncerten er det tid til fanpleje. Calling a name from mountaintop in Norway. Screaming it out to the stars over Arcadia. Russia. Fremtiden for bands som The Eclectic Monikers er usikker, og det kan godt betale sig at tænke i alternative måder at tjene penge på. Det der med at tro, at rigtig mange vil kunne komme til at leve af at lave musik, det er nok naivt. Hvilken enkeltstående indtægtskilde, der bliver den største, det tror jeg bliver helt afhængig af kunstner. Men jeg er ikke et øjeblik i tvivl om, at alle musikkunstnere og mange andre kunstnere for den sags skyld også kommer til at blive, man kan sige, hovedet af alt skam og fuldstændig hæmningsløst kaste sig ud i et samarbejde med andre industrier. Det har det mærkeligt med, men jeg skal også kunne overleve. Så længe at jeg kan stå inden for det, og at jeg får penge nok for det, så det er fint nok. Hvad er vigtigst? At du kan stå inden for det, eller er penge nok? Penge. Jeg har fået en besked fra en sød fan, der hedder Jakob, lige efter vi har spillet vores koncert i aften. Mere eller mindre 20 minutter efter, så skriver Jakob Mor Jensen, skriver: Hey drenge, I skal lige have endnu et tak og et klap på skuldrene for en voldsom fed aften. Det er det hele handler om. I'm looking for a sign to bring me back to life.